Jeg tænkte, har man overhovedet loadout? Han har ikke noget iron sights selvfølgelig, men man har bipod til at starte med. Ja. Man kan altså godt bare smide det på. Ja, det er det. Jeg, på den der, som du render rundt med nu, der bruger jeg foregrip og så holografisk. Okay. Ja, nu har jeg jo så ikke rigtig noget til den endnu. Skal vi tage den her? Ja, lad os prøve det. Så tager vi efter først. Prøv at flyve over mod B. Kan også prøve at se, om vi ikke lige kan få fat i den tank der. Det kan vi også. Der er selvfølgelig også en af deres helikopter oppe i luften. Eller hvad? Er der en tank der? Ja, det burde jeg meget gerne kunne. Lok på. Nå, det må jeg ikke. Hvordan sidder du egentlig? Jeg sidder ude i siden. Jeg kan ikke gøre noget som helst udover at skyde med min gun. Men det var vores. Jeg hopper lige ud i jordens. Ja. Man kan ikke gøre noget med de der igler nu. Kan man ikke det? Nej, overhovedet ikke. Jeg har brugt mine flares, men det fik mig stadig. Nu har de gjort sådan, så jeg ikke kan logge på... At jeg ikke kan logge på med de missiler, jeg bruger. Og det er sgu da godt nok surt. Det er ret irriterende. Kommer der flere her? Nej. De er væk. Vend en gang, Jonas. Vend en gang. Ja, der er en nu til højredagen. Ja, jeg kan godt se ham. Fuck left. Nej, det er vores hold. Han kommer her. Right. Hvad fanden er han? Døde han? Nej, jo, suppression kill assist. Okay, nice. Så hvor kører vi hen? Til højre. Vent en gang, så kommer en til højre. Han løber om bag huset her. Står lige om bag... Øjeblik. Jeg fylder ham. Ja. Nice. Bag ved os. Ja, jeg sigter bare ud. Jeg kan bare ikke se nogen. Nå, der er to af vores. Wow. Han stod til højre. Jeg håber, du får ham. Jeg fik i hvert fald assist. Godt. Wow, bag ved os igen. Ikke om du er på mig her. Jo, jeg er på dig nu. Sigter der med. Hvad? Til højre. Wow, kør. Nå, jeg blev skudt lige for siden. Du fik ham i det mindste. Ja. Lever du stadig? Ja. Nice. Jeg var lige nødt til at skubbe det lige til siden, så jeg kunne tage fokuset. De har lige taget den her, Jonas. Okay, ja. Vi vil tage den igen. Skal vi sneak op? Ja, jeg prøver lige at parkere den her lidt. Der.
Og så er der bare den største mur rundt om her. Men det ser ud som om de har styr på det. Oh, sniper. Ja. Oh, han er over i tank, Jonas. Han er over i tank. Ja. Har I fået ham? Jeg aner det ikke. Nej, han er der stadig. Han er der stadig. Han lever her. Ej. Der var en anden en, Jonas. Der står en anti-tank soldat der lige ud på... til venstre side af tanken. Eller... kommer så ind på, hvilken side du står på. Du fik ham. Fik den begge to. Godt. Okay, jeg tager hans opmærksomhed. Hvis det er. Ja, jeg skal lige finde ud af, hvor han er henne. Der er en spawn beacon her, Jonas. Ja. Ah, han er ellers lige her, Daniel. Godt. Er det nedlagt? Spawn beacon er væk nu. Super. Og ham der, han er også nedlagt, så... Okay, vi tager den her igen. Alt er godt. Godt. Yep. Og mærk, godt mærkt. Selvfølgelig. Ja. Så står han et eller andet sted, hvor man ikke ved, hvor jeg er. Kæft, mand. Han står her ved B, tror jeg. Tror du det? Ja, det tror jeg faktisk. Vi spawner ved B. Prøv lige det. Han er oppe i den bygning derovre, der egentlig er. Jeg har lige spottet ham. Man kan da ikke komme højere op her. Han er garanteret hoppet af med et eller andet helikopterting. Pis. Ja, jeg kan godt se, at han lyser op nu. Jeg kan ikke komme derop. Det... Hvor er han henne? Kan du dirigere mig? Lige oppe, hvor jeg står. Jeg kommer lige hen til dig. Jeg skal lige finde, hvor du er. Nu står han over i den anden ende. Jeg kan ikke se ham. Hvor længe er jeg? Prøver lige at gå herop, og så ser man kommer ud en gang. Du kan sidde i den her også, Daniel. Nej. Der er ellers bare en ekstra gun. Ja, jeg kan ikke sidde der. Jeg gider heller ikke gå ind. Irriterer mig, han kan prøve at ligge der. Han er derovre. Nu kan jeg se ham på kortet. Hvor er der nogen, der har set ham? God, jeg skal bare lige... Drej. Han sidder meget højere op, end hvad jeg troede, Jonas. Gør han det? Ja. Det gider jeg ikke spille min tid på. Han hopper ud nu. Hoppet ud. Han er død. Godt. Så gider jeg heller ikke mere af det. Der kom... Der var en ja. Deroppe. Jeg kunne bare se, at der var nogle prikker, men jeg kunne simpelthen ikke se, hvor de var henne. Jeg gider ikke være her. Nej. Skrider vi. Der var ellers en til. Nå, fuck det. Hvad har vi herinde? APC? Ja. Ja, den kan jeg ikke være i. Kan du ikke det? Nej, det var den jeg tog før også. Nå.
Er det vores gunship? Jeg ved sgu ikke, er det der? Det kan jeg lige prøve at finde ud af. Nej, det er ikke vores, så det bare skulle løs. Okay. Ej, så nåede det spring ind, jeg nogensinde fik det. God. Du havde ikke machine gun? Jo, jeg havde også machine gun på, men jeg sad på den der rocket halløj. Nå. Hvorfor kører jeg den vej? Jeg synes altså også, det er en ret fed bane. Jamen, det er det også. Skal vi tage den der tank destroyer der? Ja, kan vi godt. Ja. Delicious. A little bit of puke. Perfect. Der kører lige jo egentlig ud for underdagen. Det er løgn. Fik ham. Godt. Nå, jeg skal lige med. Nå, du stod helt ud. Ja, fordi jeg kunne ikke nå at tage ham. Helt fint. Så jeg tænkte, det kunne jeg lige gøre sådan en dag i stedet for. Han hygger sig lidt med gunshippet. Ja, det er også fint nok. Der er ikke noget mere irriterende end det. Nej. Åh, der er en lille helikopter herovre. Se ja. I'm gonna zigzag your ass. Oh, you ain't gonna hit me. Okay, han er... Nå. Ude, Jonas. Ja, jeg var ude. Ej, jeg skulle lige til at plante han med mit C4. Satans. Nå, der blev viberen så taget. Han hedder god damn. Scheisse. Jeg skal lige tjekke min tank destroyer. Gider du at sætte Hvad? Og sætte proximity scan på din tank destroyer også. Ja, næste gang du spawner. Jeg har vist allerede, har ikke det? Jo, det kan godt ske. Det er bare fordi jeg havde det også, så det er ikke nødvendigt, jeg har det også. Så kan jeg lige så godt tage maintenance. Customers, land. Nej, det har jeg sgu ikke. Hvis du har den, selvfølgelig. Smoke. Det har jeg ikke. Nå. Desværre. Undskyld. Ja, det er lige det andet. Så løber vi det op mod det. Ja, det kan vi sgu så godt. Nå. Vi har en mand, der lige er død heroppe, Jonas. Oh. Hvor heldig er han? Nå. Fik han også dig? Ja, det var ikke ham. Noisy Head, det var ham, der fik mig. Pis. Jeg ville have flanket ham. Men den er altså ikke særlig god. Vi får en power station, så. Ja. Den er ikke særlig god. Jeg skifter altså lige mit våben ud igen. Jeg vil ikke have nogle køretøjer her, jeg kunne have brugt et. Ja.
godt nok rykket langt ned. Nå, gunship har set mig. Der er en sniper over til venstre. Ja. Venstre er D. Fuck. Nå. Shit happens. Bag værs, Jonas. Yep, der er to. Den ene, han er smoked. Nice. Du skifter våben eller hvad? Ja. Ja, man skal lige have spillet lidt med det, sådan som man har... De der sights og sådan noget, for det er godt nok, den stinker den der standard der. Ja, det gør den, men det relativt hurtigt, du får det der holografisk faktisk. Og den ligger tæt på, er det i første måske? Ja, det gør den. Uha, der er en, der kommer herover fra den her side her. Giver lige lidt cover fire, Jonas. Han er der inde ved dig. Du har ham. Godt. Oj, med miner, Jonas. Ja. Kæft, hvem fanden var det, jeg havde i hovedet? Kommer en tanker om bagved. Nej, så bliver jeg kørt ned. Hvis jeg ser fire sidde på, Jonas, så skal du nej. Godt. Nej. Jeg aner ikke, hvordan han fik mig der. Overhovedet ikke. Så som om han er ikke rettet besukket efter mig, synes jeg. Så som om han bare gav over. Hvor var det han det? Ja. Okay. Det var rigtig mange her om bagved. Død. Den kan se. Hvad sagde du? Er det måske der, du vil revive mig? Jo, så skal jeg lige hente. Sådan der. Ja, så du var tom. Tommy, den holdt vi det meget godt. Det gjorde vi godt nok. Nå, hvor skal vi så hen af? Ja, hvad er tættest på her? F. Det er F, ja. Den er ved at blive taget nu. Der spurgte en, der kommer ind deromad. Gjorde der, ja. Han havde sin kniv. Dum var han. Stor pege på, mand. Goddamn moron. Vi kan også løbe ned mod E, Jonas. Ja, det kan være så godt. Der er kortere igen, er der ikke der? Jo. Øj, der vrimler. Ja,
Uha, der løber en lige tæt på jer. Jeg gør der. Over mod venstre her. Ja. To endda, to endda. Jeg tager ham over til højre. Til højre? Ja, de er meget tæt på hinanden. Og han er... Der er en lige her bagved. Nå, okay. Banner. Bagved os. Og foran os. Har du fået ham den ene? Og du er død eller hvad? Nej, jeg er stadig op. Fuck, er du hernede? Åh, du er derovre. Okay, yes, yes. Kan vi ikke få skudt denne skide helikopter ned? Jeg har skudt lidt efter den, Jonas, men jeg ramte ham også, men det er desværre ikke... Nej, ikke nok. Nok til... Det mister det vores gunship. Det er altid noget. Det er ved at blive taget. Det? Ja. Det er vores gunship. Bare ud, Jonas. Hvor må den er henne? Kaste lige en lille granat. Lokkemad, lokkemad, lokkemad. Han er pænt død, så kunne jeg høre. Nej, han var død. Wow. Nice. Der er en til ud til venstre, Jonas. Jeg har set ham. Fuck dig, man. Hvorfor ryger den? Jeg spekulerede også på, hvorfor den røg, Jonas. Pis. Døde du? Nej, jeg røg bare af. Jeg bliver stadig skudt efter. Yep, bare kør nu. Nå, ja. Kan du fortælle, hvor han ligger? Jeg prøver. Han står, det ser ud som om han står helt oppe i det høje bygning, Jonas. Han står så langt op ad en væg, jeg ikke kan se, hvor, at, hvor det er. Desværre. Yes. Øj. Jeg skulle lige til at bakke af helveste. Vil jeg give ham kunden at løbe herude? Yep. Godt. Den fik jeg sgu lige nu. Douchebag. Hashbag. Hashbags. Ja, der kunne du lige forbi en fjendelig, Åh, lige ud, Jonas. Lige ud. Lige ud? Der er lige løbet en fjende. Nå, jeg ved, når jeg sidder på dig, så sidder jeg sådan... Det er rigtigt, ja. Der er bare lige løbet en, ja. Har fået. Ej, jeg blev skudt. Hvis
du har livjorden, så må du gerne kaste noget. Ja, lige der lige gør. Tak. Thank you. Der er en tank dernede. Ja. Ja. Er det færdigt? Nå. Også væk. Fik du ham? Ja, det var der en af vores andre, der gjorde. Okay. Nå. Der var så lige en mobilbatteri. Det dør man altså af. Hvad fanden ligger du? Åh, derovre. Kan du nå det? Nej, desværre. Nå. Oh, det var godt nok heldigt. Bagved os. Død. Er han død? Ja. Vi har en base hernede, der er LG. Som der er taget. Det er derfra, de kommer. Ja, jeg har lige givet den en attack order. Yep. Vi har en gut lige her bagved, Jonas. Der er en sniper lige der. Ja, lige præcis. Vi har en taget der. Ja, har du ham? Det troede jeg, men jeg er ikke blevet skud. Sådan der. Kan du shaste eller armor? Det kan jeg. Jeg skal bare lige reload. Der er godt. Der er en tank derovre. Ja, I'm on it. Yeah. Jeg prøver at gå ned og tage G. Ja. Og det er altid noget at se, at vi er begyndt at blive rykket op igen i rang i år. Ja, på L. Nej, han tog selvfølgelig den fucking tank. Okay, men lad det så. Ja. Var der nogen, der fik den? Oh, crap. Åh, skod, han kørte helvede til den tank der. Jeg kunne ikke nå at få ham. Du sad ikke hernede, Jonas? Ja, jeg er død nu, fordi at der var en mine. Øjeblik. Jeg gemmer mig lige her. Yes. Jeg blev skudt. Jeg er død. Nå. Men, hvad det ligger tæt på F? Ja, det må det være. Nå, jeg er lige blevet genoplevet. Åh, satans også. Det er så kun godt nok, men nu aner ikke, hvor fanden jeg er i forhold til dig. Vision assist. Nice. Og så er der en, han skyder med en af de der store dalene hen mod mig. Ja, de der... han er lige gået, Jonas. Han er hjemme bagved. Død. Der er bare en til. Nice. Der er en til, der er en til, der er en til. Jeg er død. Ja, jeg ved, hvor han er. Nå, der var flere. Han løber og skyder og reloader samtidig. Ja, det synes jeg er meget flot klaret. Der var sgu flere end ham. Hvor var det, der var tæt på så? Det var F. Okay. Der var faktisk 3. Ja, okay. Jeg skulle ikke have rushet, jeg skulle bare kaste en granat. Bare nætet det svin. Lad de dem lige det dig. Er det så surt der? Kom og lige, sådan en lille son of a bitch flyvende ned der, ikke?
Det går der. Compression kill assist. Ja, det går. Åh, oh, pas på. Nice. Åh, oh, der kommer en jeep. Nej! Tak. Fuck, hvor er han heldig. Åh, oh, hvor var jeg dum. Jeg tænkte slet ikke over, at han kunne bakke mig over. Det har vi jo set, hvor effektivt den er, jeg prøver. Ja, ja. Så skubber man bare fjenderne. Vi fik sgu den, Jonas. Ja, det er ret surt æble. Der er en her bagved den. Ja, der er også en herovre til venstre, kan jeg se. Men... One in. Kom ned i faldskærm. Han er nede. Jeg lå inde lige herovre på den sten herovre. Jeg ved ikke, om du kan revive mig, Jonas. Tak. Jo. Der er to her om bagved, et eller andet sted. Nice til sidst. Nice. Der kommer flere tanks. Hold kæft, de vil gerne have den her igen, men det er så også... Det er sådan set også deres base, jo. Oh. Jeg venter bare på en drop. Nå. Tak. Der springer bare til højre og venstre her. Ja, det gør. Åh. Oh. Hvad fanden er du med? Nej, jeg er... Ind i en tank. En af vores egen dernede. Af... Nå, ham fik jeg ikke. Ej, ja, jeg kom du så bare lidt tættere på, mester. Kom du bare tættere på, så skal jeg eddermem nok skyde ud det cockpit igen. Flyt dig, flyt dig, flyt... Idiot. Kommer en jeep med C4, Jonas. Han sprang sig selv i luften. Der er en jeep her, Daniel. Okay. Eller sådan en tankers ting. Skudt af et eller andet. Hvad ved jeg ikke. Kommer en god her. Han er død. Åh, hvor er det godt. Anden side her. Jeg tror, Jonas, de har også en tank. Fik ham ikke. Han er stadig i live. Pas på, han står derude, Jonas. Fik du ham? Fik ham. Jeg godt. Fik ham der, så ja, det kan jeg godt se. Kan jeg godt se. Men tanken, han er stadig derude. Ja, det er han. Daniel, er du klar til at lyde og se fire? Ja, du siger til. Nu. Lærer det dyrt. Nå. Ej, pis. Væk. Oh, shit. Kom, lille Meliu. Er han stadig derude? Yep. Okay. Men det er svært. Kan jeg komme den anden vej ud? Ja, det tror jeg faktisk godt, du gør. Han kommer den vej, Daniel. Gør han det? Ja. Ja, det gør han. Okay, jeg kan godt se det. Jeg tager den mørksomhed her. Åh, han har set mig. Fuck.
Han har ikke set dig. Yes. Jeg kørte over dig. Nej. Nej. Jo, nu. Kan jeg det? Tryk, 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 tryk. Jeg kan ikke tryk. Ej, pis. Men ikke engang kan jeg nu. Ham er så. Ham fik. Ej, der er en skam, du døde. Var det F, eller hvor er det henne? Ja, det var F. Så lige sidder du til Terminator. Satans også. Jeg havde ellers håbet på, at din C4-ting den virkede. Ja, det håbede jeg også. Men det gør den ikke efter lidt lang tid siden, da de rettede det. Jamen, det synes bare, de ville lave det om, at det stadig ville være der. Men jeg døde jo, og så jeg gik jo ned, men jeg blev revived jo godt nok. Ja, det er det. Der går en del. Der går en del. Der er rigtig mange her. Holy fuck. Og det var en af vores. Genoplever lige ham herovre. Ja, reloader lige, mens der kommer en bag os, Jonas. Shit. Hvor er han? Det var eddermame dumt, det der mester. Hvorfor kunne jeg ikke se ham? Det var godt nok mærkeligt. Hvorfor noget? Ja, der var bare en gut, der løb herude, men jeg kunne slet ikke se ham nogen steder. Der var en rød dot på min skærm i hvert fald. Mm. Oh yeah, that's affirmative. There's a douchebag in the area. Oh, du derop. Der er en, der lige landede der en eller anden sted. Han løber her. Hvor der? Tror jeg. Kommer en jeep, kommer en jeep, kommer en jeep. Ja. Han er dead. Han er dead. This is fun. Hvad er det, de ved at tage? De har taget E, og de har taget B. Og to tanks, der tror jeg, der gør det ind i en anden. E og B. Hvad fanden? Ja, det er ikke godt, det der. Det er ikke godt, de skal ikke. For så får de bare... taget overhånd, det går sgu ikke der. I er vigtigt, det er der. Kan jeg komme op her? Ej. Der er altså nogle gange, så er fysikken lidt fucked up. Ja. Hvad tager vi? F? Jeg tager efter E, tror jeg det er. Hvor de tænder ikke sin skid, mand. Jeg tænker, vi tager B, Jonas. Wow. Vi lige kørt forbi. Ja, vi er godt. Fuck ham. Men jeg fik ham ellers lidt. Vi lige kørt forbi en, som har lagt en min. Han er også død. Ja. Ser det ud til. Hvad fanden tager vi så? F eller hvad? Ja, vi tager en, der er tæt på... C ligger tæt på B i hvert fald. Lad os tage locking camp. Jeg starter bare lige på dig, så. Fordi så er vi næsten ved B. Mm.
He's dead. Yes. Very dead. Yeah, best taught, man. Jeg kan godt tænke mig at vide, hvor dem er, der render herinde på den anden side. Går vi det bare lige heroppe engang? Nå. Og en lige op. Ja, hvis du går op ad trappen, så vender jeg på dig. Bare lige holde dig i live engang. Nej, han døde med min granat. Nå, ja. Det kan det også være. Der er, jeg tror bare, der er flere derinde. Hvor der? Ja. Jeg synes, jeg så to. På kortet. Der er i hvert fald nogen herude på klipperne. Wow, wow. Bagved dig, bagved dig. Heldigvis. Nu er jeg smidt mig lige, Jonas. Thank you. Okay. Oh, der er en herovre også. Gonna kill all of them. Så. Nice. Nice. Fun. Ja.